så er jeg tilbage med en kort video, det lover jeg. Og titlen på den, det er Der må være noget om det. Og jeg tænker at tale lidt om rygtespredning i dag. Så titlen på den her video, den viser faktisk en tankegang, som ofte gør sig gældende, når vi hører rygter af forskellige art. Der må være noget om det. Og man siger jo også, og nævner det her gamle ordsprog, om der går ikke røg af en brand uden ild. Men hvis man sådan lige tænker lidt nærmere over det, så er det ikke sikkert, at det holder helt. Fordi rygter er jo netop noget, der spredes og ender som ukendeligt for dem, der spredes rygter om. Og det går fra mund til mund, og det vokser hver gang det fortælles, ligesom de her viskehistorier, som og til sidst så kan man overhovedet ikke kende historien med, hvordan det startede. Så det er jo i virkeligheden oftest misforståelser og fordrejninger, og det kedelige er også, at det faktisk har et ondt motiv, fordi det er egentlig ondskab at bagtale og nedgøre andre. Det har jeg også lavet andre videoer om. Og det er faktisk et meget spændende, stort emne, fordi det er meget ødelæggende for mange mennesker, som faktisk får reelt psykiske problemer af at opleve sådan en bagvaskelse og nedgøring og løgne omkring ens person, som baserer i denne her bagtagelse, og specielt også, når det bliver offentliggjort i medierne. Så man ved faktisk reelt ikke, om det er en sandhed, eller det er en løgn, man bliver præsenteret for, når man lytter til et rygte. Derfor er det faktisk anstændigt, og det er afgørende, altså at når man hører sådan en sag præsenteret, at man så, for at være på den sikre side, finder ud af, om det er en udokumenteret påstand, eller om det er en sandhed. Og det ved man jo ikke, før man går til den person. Og jeg har tit fortalt om specielt en situation, hvor der var en præst, som jeg kendte, og så får jeg så at vide af en, at ham, den præst, han har lavet noget snavs, og jeg tænkte bare, det kan jeg da ikke leve med. Nu har jeg fået det her at vide. Hvordan skal jeg forholde mig til det her? Og desværre får vi jo masser af sådan nogle ting præsenteret i medierne. Men hvordan skulle jeg forholde mig til det her? Der var kun én ting at gøre, det var jo at kontakte den person og sige, at det her er sandt. Og selvfølgelig, som det oftest er tilfældet, så var det løgn. Og det gjorde så, at jeg kunne komme videre med den person, og behøvede ikke at gå og dømme ham for noget, han ikke havde gjort. Der er også et andet ordsprog, der taler om, at en fjer bliver til 5 høns. Og det er faktisk meget rammende ordsprog. Fordi i princippet har en fjer jo ikke noget at gøre med 5 høns. Hvis du ser en fjer, jeg så forleden dag en, der havde malet faktisk en fjer på et flot billede, og det var virkelig smukt, men jeg ville jo ikke få en association til 5 høns. Altså det har i princippet ikke noget med hinanden at gøre. Men det er jo det, der sker, når tingene accelererer, så lige pludselig så bliver det ikke til at kende. Men har måske en eller anden rod, det kommer af, og det selvfølgelig har høns fjer. Så det er jo lidt interessant i sig selv. Men det er jo her så, hvor man så kan sige, jamen der er jo noget om det. Der er den her fjer, men hvad har det at gøre med de 5 høns? Og det er det, jeg tænkte på at snakke lidt også om, sådan også ud fra, hvad jeg selv personligt har oplevet. Så der behøver altså ikke at være noget om det, bare fordi nogen de sladrer om et eller andet, bare fordi at en fjer er blevet til 5 høns, så behøver den fjer ikke at være suspekt i sig selv. Så jeg har sådan set været udsat for masser af bagvaskelser og sladder, især fra medierne, som har tjent store summer på mig, og derfor så gider jeg ikke samarbejde med dem mere. Så fjeren, i mit tilfælde, som blev til 5 høns, det var jo
købet af ungdomshuset på Jagtvej, som jeg i sin tid stod for. Og nu var huset jo sådan set til salg, så det burde jo ikke være en forbrydelse at købe et hus, som er til salg. Og det var Københavns Kommune, som ejede det her hus og havde givet nogle mennesker, autonome bliver de kaldt, få lov til at være der i en årrække. Men huset skulle altså sælges, eller rettere sagt, de vidste ikke, hvad de skulle stille op med de her unge mennesker i det her hus, og derfor satte de huset til salg. Og de unge nægtede selvfølgelig at flytte ud, for de følte, det var deres sted. Så jeg måtte igennem 5 års retssag, og der blev det selvfølgelig afgjort ved dom, at de skulle flytte ud af huset, hvorefter de smadrede hele bydelen på Nørrebro. Og det blev en af Danmarks største begivenheder, som nåede ud til hele verden faktisk. Og der startede medierne for alvor deres fortælling om mig, og er siden aldrig ophørt. Og det er altså lang tid siden, det er over 20 år. Så alt, hvad der siden er skrevet af løgnehistorier om min person, det er faktisk udsprunget af det her køb. Og det er med et hævnmotiv. De autonome, som nægtede at flytte huset ved salget, og som tog det som en provokation, at det blev solgt, de bedyrede, at de aldrig ville tilgive og glemme. Og det har de overholdt. De smadrede mit hus, de smadrede min bil, med malerbomber, væltede en barnevogn og hældte skrald ud på gulvet i vores mødelokale. De slog mange mennesker til blods med koben og køller, knytnæver, trampede på folk, tog kvælertag på mig selv, kastede med tunge ting til en gudstjeneste, hvor der var børn til stede, smadrede ruder og hældte malingen ud over det hele, og ødelagde for 100.000 af kroner. De truede mig på åben gade. Jo, de har faktisk holdt deres ord, og medierne har klappet i deres små hænder og fulgt med. Et halvt år efter, at huset blev nedrevet, det var desværre så ødelagt, at det ikke kunne reddes, og vi kunne ikke bruge det, og var nødt til at rive det ned. Der kommer der en person ind i vores menighed. Den menighed, vi havde dengang, den blev lukket i 13, og jeg stoppede som leder for menigheden i 11. Men i hvert fald, så kommer der en person ind der, og det var i 2008. Nej, det var faktisk i 2007. Det var et halvt år efter, ja, i oktober måned. Og den her person iscenesatte efter alle kunstens regler en mediekampagne og bedyrede endnu på skrift. I kan se brevet her, det kommer ind her, det kan I selv læse, at han ville ødelægge og forfølge os til verdens ende. Noget i den stil. Og der stod sådan her: således vil jeg bekæmpe jer i medierne, igennem kristne organisationer, igennem myndigheder og offentlige instanser, økonomisk i jeres lokalsamfund, hvor på kloden I end måtte befinde jer, i jeres netværk, i jeres familie, på alle tænkelige fronter. Det er lykkedes medierne at få en del mennesker på krogen hen ad vejen til at fortælle uhyrlige historier. Alt sammen bestillingsarbejde. Og så er vi tilbage til titlen på den her video. Der må være noget om det. Nej, der er faktisk ikke rigtig noget om det. Jeg har altid levet et ordentligt liv. Jeg har prøvet at hjælpe mennesker, der havde det svært. Også nogle af dem, der er gået ud og fortalt ting, som ikke hører nogen steder hjemme, og som ikke har nogens sandhedsværdi i sig. Men sådan er det altså. Og det vil jeg blive ved med. Jeg vil blive ved med at hjælpe mennesker, som kommer på min vej. Så det her, det var så en lille historie fra mig om rygter, rygtespredning, og det synes jeg måske også er på tide, at jeg lige fortæller jer historien her. Så tak for nu. Tak fordi du lyttede med.